Skal vi lige vente på mor? Vent lige her. Ja? Jeg tror, de har smidt den der væk. Jeg tror, at sådan ligger i en busk. Ja. Skal I trætte af den? Hvad skal den laves? Hvor skal vi hen? Stop! Ja, jeg stopper. Du kører. Nej, det må du ikke. Det må du ikke. Så kører den her vej. Kom med fødderne. Anden. Jeg ved det ikke, vi kigger herover. Jeg sagde, måske er der en herovre.